og så videre. Det er god morgen. Tak skal du have. Tak for det. Med fremtiden. Jo. Tak. Det er fedt, pænt. Tak lige for snakket. God, Mia. Morten til. Meget til at høre. Til dig. Det skal du have, det skal du have, Dirk. Ja, tak. Stafetten. Tusind tak. Tag den her. Velkommen til TV Møn-stafetten, som jo så er kommet til Bogø. Lad os se, hvor længe den bliver her. Vi er her, fordi Kirsten Wilke, du har valgt at give stafetten videre til Ulrik Bonnerup. Hvorfor skal Ulrik have stafetten? Det kan jeg godt fortælle dig. Det er, fordi han er enormt socialt menneske, og han sørger for, at alle på Bogø, vi har et godt socialt samvær. Han inden for idrætsforeningen, og det er næsten ligegyldigt hvad. Det er en kæmpe aktiv at have Ulrik her på Bogø. Så derfor skal han have TV Møns stafet. Værsgo, Ulrik. Tak skal du have. Ja. Ulrik, vi er gået indenfor i frokoststuen. Man kunne godt se, at vi stod uden for brusen her, hvor du er uddeler. Og Kirsten sagde, at du var et kæmpe aktiv for øen. Meget social. Du involverer dig. Ja, kan vi bare lige få sådan et par overskrifter? Jamen, stort set alt, hvad der er at foregå herovre. Typisk leverer jeg jo varer til næsten ligegyldigt, hvad det skal være. Så et eller andet sted er jeg jo med, og om ikke andet så på sidelinjen, hvis der foregår et eller andet. Ja. Så jo, jeg er med rigtig, rigtig, rigtig mange ting. Det dykker vi ned i, men vi skal lige helt tilbage og høre, hvor du er født og opvokset. Måske kan man allerede høre det. Ja, jeg er jo oprindelig sønderjyde, og har så boet i en lille flække, der hedder Arild, lidt eller Bogø, altså ikke så stort et sted. Så tog jeg fra Arild, da jeg var udlært, og havde gået arbejdsløs i 2 måneder. Vi skal lige, det går lidt stærkt. Så du voksede op, var du, dine forældre, var de, havde de også noget med brusen at gøre? Ikke overhovedet. Nej. Nej. Min far var arbejdsmand, og min mor, hun var, ja, hun gik hjemmegående i første mange år, og så har hun været rengøringshjælp sidst. Ja. Men du ville gerne udlæres? Ja, jeg kom i lære i brugsen i Arild der. Det har hele tiden været mit mål faktisk, fra jeg var barnsben, at jeg ville være uddeler. Ved du hvorfor? Nej, det ved jeg ikke hvorfor. Det tiltaler mig at være sammen med andre mennesker. Jeg kan godt lide, at der er nogen omkring mig stort set hele tiden. Snak med folk, det er virkelig noget, der er god for mig. Ja. Så du kom i lære og blev udlært i brugsen i? I Arild. I Arild, ja. Okay, og hvad så? Jamen, så når man så bliver udlært i sådan en lille butik, så får man jo typisk, når det gjorde man i hvert fald tilbage i 80'erne, der nu er du udlært, så kan vi ikke bruge dig mere, fordi så koster du for mange penge. Det er jo lidt ligesom det er i dag. Så gik jeg arbejdsløs i 2 måneder, og så tænkte jeg, som nogle sønderjyde nu gør, hvor skal jeg finde arbejde hen i fattige 80'erne? Jeg tager da bare til København. Så jeg søgte et job i Farum, oppe i Nordsjælland, og startede så der i 83. Havde du været der før? Aldrig. Det var et helt chok at komme til København og sidde der mutters alene. Jeg kom faktisk en søndag, hvor jeg skulle starte på arbejde om tirsdagen. Og da jeg så kom derop og kørte med S-toget fra Hovedbanegården, fordi der kunne jeg dog finde ind til, så sad jeg og fuglede sådan hele vejen op. Bum, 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 puh, jeg er på rette vej. Og da jeg så kom derop, så af toget og ned til det der værelse, jeg har lejet hos nogle private personer. Så fik jeg pakket ud, og så kunne jeg sidde der hele mandagen og vente på, at jeg skulle gå på arbejde om tirsdagen. Så. Og var det meget anderledes klientel, der så kom, ja, i butikken? Ja, for pokker Farm var jo en butik, der sælger for 300-400 millioner kroner, så det var en kæmpe omvæltning. Så. Men du kunne følge med? Ja, det gik fint. Jeg steg i graderne, mens jeg var i Farm. Der var jeg fra 83 til 85. Hvorefter jeg så blev butikschef i Kvickly Hørsholm. Mm-hmm. Så der havde jeg sådan gjort lynkarriere i løbet af 3 år. Og havde det fint i Hørsholm. Og der var langt til Sønderjylland, så hvordan var det at være så langt væk hjemmefra? Jamen altså, de første 2-3 år, jeg boede herovre, der kørte jeg jo til Sønderjylland stort set hver 14. dag, hvor jeg er fri. Hjem til vennerne. Men efterhånden så får man jo nogle bekendtskaber herover også. Og det gode ved at være i Farum faktisk, det var, at Farum var fyldt med unge mennesker, hvor 80% af dem, de kom fra Jylland og Fyn. Mm. Så det var et rigtig godt sted at starte faktisk. Du var ikke helt alene? Nej, jeg var ikke alene. Vi var mange, der var flyttet væk hjemmefra. Ja. Så lynkarriere, og hvad førte det så til? Jamen, da jeg så var i Hørsholm som butikschef der, så blev jeg desværre kom lidt på kant med min varehuschef, og må så træde skridt ned ad rangstigen, om jeg så må sige, og blev uddeler assistent, hed det dengang, i Hundested. Og der var jeg så fra, ja, det har vel været fra 88 til 93. Så
og gik egentlig og hyggede mig deroppe, og havde egentlig ikke de store sådan, ambitioner om, at jeg skulle ud og være uddeler. Og alligevel så ville jeg jo gerne, jeg vidste jo godt, at jeg ville gerne være uddeler, men det skulle bare ikke være et stort sted, det skulle være et lille sted. Noget, der lignede af... Noget, der lignede der Arel, hvor jeg kom hjemmefra. Nej. Så ikke større, end jeg kan overskue det hele. Mm. Har du fået kone og børn på det tidspunkt, eller barn? Ja, ja kone havde jeg fået. Mm. Barnet kom først til. Barnet faktisk kom til her på Bogø. Ja. Men kone havde jeg fået, hun kom så fra Slagelse, og vi mødtes til en julefrokost i Farum, hvor hun egentlig kom sammen med en af mine venner. Så hende scorede jeg i løbet af aftenen i stedet for. Okay. Ja. Så fra Hundested til Bogø, hvordan kunne det lade sig gøre? Jamen det var jo fordi jeg søgte uddeler jobbet her på Bogø, da det blev ledigt, og fik det så. Og kendte du Bogø? Ikke overhovedet. Jeg havde faktisk, inden jeg kom til Bogø, havde jeg søgt et job nede i Egenlev, nede på, hvad må det blive, Lolland. Mm-hmm. Det tror jeg var et halvt års tid før, eller sådan noget, hvor mig og min kone var nede og sidde i Egenlev, og egentlig fandt ud af, at det var måske ikke lige os. Og vi kører så over den her fantastisk flotte bro, vi har herude, kører ind under den, for herned kommer vi aldrig igen. Vi kommer aldrig til at se Farøbroen igen. Og som man så siger, også griner vi lidt af, at et halvt år efter, der bor vi faktisk næsten under den. Ja, og det er så 25 år siden, du startede her. Det er så 25 år siden, jeg startede her på Bogø, ja. Ja. Så hvordan var det at komme til Bogø? Jamen, det var fantastisk, synes jeg. Jeg blev taget godt imod. Jeg snakker også pokker i løbet af, hvis jeg kan komme til det. Så jeg er meget sådan, jeg er meget social, jeg er meget åben over for folk. Så den udvikling, der har været nu de sidste 25 år på Bogø, den har du været en del af? Den har jeg været en del af, ja. Da jeg kom hertil, havde vi jo både slagter og en sparkøbmand herovre. De er jo væk alle sammen nu, så det har været en del af den helt naturlige udvikling, der sker. Og butikken er jo også blevet udvidet, mens jeg har været her. Så. Men det er jo så ikke kun butikken, du slår dine folder i. Kan du huske, hvad var noget af det første, du involverede dig i, ud over brusen her? Jeg kan egentlig ikke huske, hvad det første var. Det har nok været idrætsforening, fordi det her, jeg har altid spillet fodbold i mine yngre dage. Så det har nok været idrætsforening, jeg har søgt efter til at begynde med. Og du spiller stadigvæk fodbold? Og jeg spiller stadigvæk fodbold. Jeg startede noget plus 45 fodbold faktisk den første torsdag efter nytår i år. Mm-hmm. Fordi vi var nogle stykker, som havde spillet fodbold for mange, mange år siden sammen, som egentlig var holdt lidt op, fordi vi kunne ikke følge med de unge mennesker. Og så gik mig og en, der hed Olof, vi gik og snakkede om, det kunne være sjovt at starte noget plus 45 fodbold. Og man skal ikke sige sådan noget til mig, så fastsætter jeg bare en dato og siger, det er der, vi gør det. Så du er handlingens mand? Ja, sådan, hvis jeg brænder for det selv, så kan jeg godt sige, jamen så gør vi det. Så går vi i gang. Så går vi i gang. Så nu er vi en 15-20 stykker, der spiller fodbold hver torsdag aften. Og man skal være over 45 for at være med. Det er sådan et krav. Og man behøver ikke kunne løbe. Okay. Det er jo hyggefodbold. Mm. Du spiller også badminton? Ja, det er også på absolut hyggeniveau. Der er vi nogle stykker, der har lejet to baner, hvor man kan komme, hvis man har lyst til at spille badminton. Hvis ikke man spiller badminton selv, men gerne vil bruge en makker og ikke har nogen makker, så kan man bare komme op tirsdag aften kl. 19. Så har vi lavet sådan, at det er frit, hvis vi samtidig er vi 10, samtidig er vi 4 eller 5, så står vi bare lige uden for 5-10 minutter og skiftes til at spille mod hinanden. Så det er også igen den der med at favne bredt for nogen til, som måske sidder derhjemme og ikke, jeg kunne godt tænke mig at spille badminton, men jeg kender ikke rigtig nogen, der spiller badminton, så kom op. Og det behøver man altså heller ikke være super duper til, fordi det er vi heller ikke os, der spiller. Nu er der også sådan lidt sjov billede her omme bagpå. Kan du ikke forklare, hvad det handler om? Det er Bogø Volley. Jeg kan lige tage den her ned af, altså Bogø har jo altid været en volleyballø. Okay. Det er nok en af de få sport, jeg aldrig nogensinde har begivet mig ud i. Jeg prøvede en gang i Farum at spille volley, men jeg kunne kun nå op til underkanten af netten, så tænkte jeg, det er også ligegyldigt. Men skæbnen vil jo, at Brugsen jo som sædvanlig er med til at sponsere mange ting og sager. Og så kom de her, nogle af de her piger, som for øvrigt alle 8, nu står de jo med ryggen til mig, så jeg kan ikke lige se det, men alle 8 mener jeg har været ansat her. Om jeg ikke vil sponsorere dem, jo, så det vil jeg godt, så vil jeg stå på jeres bagdel. Fordi det er jo der, vi kigger, vi mænd, det må vi jo indrømme. Så, hvis man kunne sige det her i MeToo-tiderne, så har jeg fået sådan en plakat af den, hvorpå der står til Ulrik, vores bagmand, dame C1, og de blev sjællandsmester i 2005. Ja, så, det er jo fint. Ja. Og der står så brusen. Der står så dagligbrusen på bagdelen på den. Ja.
Så nu har vi dækket to aftener om ugen med fodbold og med badminton. Hvad laver du de andre aftener? Tirsdag dyrker jeg fitness og spinner. Mm. Og fodbold og badminton, det er jo så vintersport. Nu kan det godt være, at vi kører lidt fodbold udendørs, når vi nu kommer, når vi nu har fået plus 45. Men ellers så cykler jeg meget. Ja. Ja. Alene eller med? Nej, der har vi, og vi har også startet en lille cykelklub herovre, hvor vi er en 8-10 stykker, der cykler lidt sammen, som vi nu kan til. Ja. Hvor tit foregår det? Tirsdag, torsdag og søndag i sommerhalvåret. Ja. Ja. Så. Og det kan man jo ikke, man kan ikke cykle rundt på Bogø, så der har vi altså vores lille naboø, som vi cykler over til og cykler voldsomt rundt på. Og det er Møn. Og det er Møn, ja. Ja. Fantastisk ud at cykle rundt på. Altså hvis der er nogen, der skal ud og cykle en tur, så er turen rundt med Røstebæk og ud over, hvad hedder det, Kogstavi og den vej rundt og hjem her til Bogø. Det er små 60 km, og det er en helt fantastisk tur. Og en sindssygt smuk natur. Vi bor et fantastisk sted. Og det er sådan en lille dagtur, de der 60 km? Ja, det tager 2-2,5 timer. Okay. Ja. Så det er meget hyggeligt. Og så cykler jeg lidt mountainbike i vinterhalvåret. Det bliver så ikke helt til så meget, fordi det kan vi jo ikke gøre efter lugtid, har jeg nær sagt, når jeg har fri. Så det er stort set kun om søndagen, det foregår. Der skal lys til? Ja, fordi du cykler jo ude i skoven, og det der, når du cykler mountainbike, det kan du ikke gøre i velragende mørkt. Og du kan heller ikke sætte lygter på cyklen, der kan lyse godt nok op til, at man kan cykle der. Så det er søndag. Det er mit søndagsbeskæftigelse i vinterhalvåret. Så har vi nogle flere dage tilbage. Jeg ved, du er aktiv hele tiden. Ja, ja. Jeg har jo lige, sammen med Jørgen Hovmøller, har jeg lige startet dartklubben op. Mm-hmm. Det gjorde vi i søndags faktisk, den 14. januar kl. 14. Og det var også sådan lidt mere mig og Jørgen. Vi har gået de sidste halvanden to år og snakket om, at det kunne også være sjovt at spille dart. Det kunne også, og så en dag, hvor jeg siger til Jørgen, så siger jeg så, hvis jeg skal være med, så er den eneste dag, hvor jeg har tid, det er om søndagen. Så vi starter søndag den 14. januar kl. 14. Og det gjorde vi så i søndags. Og der dukkede 25-26 mand op, som havde lyst til at spille dart sammen med os. Så der har jeg også en lille aktie i, at det er startet. Men jeg har som sagt, jeg skal ikke organisatorisk, og det der skal jeg ikke være med. Jeg vil gerne komme og spille med, men jeg har rigeligt at se til. Du siger, at du har en aktie med i det. Du har vel en aktie med i rigtig mange af de foreninger, der er kommet i gang her på Bogø. Ja, altså jeg er formand for Bogø Idrætscenter, som det hedder. Vi har jo to sportshaller og et fitnesscenter og to tennisbaner liggende heroppe, så det tager også en hel del af min tid at være med der. Så sidder jeg i Foreningen Vesterskovs bestyrelse. Jeg kan faktisk ikke huske alle de bestyrelser. Jo, forsamlingshuset sidder jeg også med i, der er jeg fået kasserer. Så har jeg nok et par andre poster, som jeg ikke lige kan komme i tanken om nu. så jeg kommer mange steder. Det eneste, jeg egentlig ikke beskæftiger mig voldsomt med, og det kan man sige, det er jo lidt underligt, når det er på en ø, hvor der er vand rundt om, det er sejlsport. Det siger mig ikke. Jeg elsker at sidde i en kajak, og jeg gør det også, når jeg kan få tid til at låne en kajak et eller andet sted. Men det har jeg simpelthen ikke tid til. Så jeg glæder mig til, at jeg skal blive pensionist, så skal jeg ud og ro kajak også. Jamen, jeg bliver næsten helt forpustet over at høre alt det, du laver. Men jeg ved, du laver også noget derhjemme. Ja, jeg har også en stor have, som hvor jeg har bassiner i med koi-karper. Så det går jeg, som jeg plejer at sige, det går jeg i min sparsomme fritid og laver. Så går jeg ud i haven. Jeg har været så fornuftig at plante græs i det meste af det, så det skal jo bare slås, men jeg har nogle områder, nogle små oaser, hvor jeg virkelig bare går og pusser nusser om det i tid og utid. Så det er min, når jeg skal slappe helt af og ikke være sammen med nogen, så går jeg derhjemme og snakker med fisken ude i bassinet. De svarer ikke igen. Men som du sagde tidligere, så kan du rigtig godt lide at være sammen med mennesker og snakke med folk og... Det er det, der foregår her i brusen. Prøv at fortælle om udviklingen i brusen de 25 år, du har været her. Jamen udviklingen har jo, altså da jeg kom hertil, der var vi jo som sagt både en slagter og en købmand herovre. Og udviklingen har jo gået sådan, som den jo gør mange steder, at den stærkeste overlever, det blev så i det her tilfælde brusen. Vi udvidede i 2001, hvor vi byggede blandt andet den her fløj til, som vi sidder i hernede. Og fik bake off og så videre og så videre, så det har egentlig været en udvikling, hvor det bare er gået fremad hele tiden. Det stagnerer så lidt nu og går måske endda en lille smule tilbage til mine store ærgelser, men sådan er det jo desværre ude i de lidt mindre samfund, at hvis ikke vi passer på vores butik og handler i den, jamen så kan der jo gå nogle år, så er den der måske ikke mere. Ikke fordi jeg tror, det sker på Bogø, og så jeg har sagt, det sker i hvert fald ikke de næste 10-15 år, fordi så længe jeg uddeler her, men så ved man jo aldrig, hvad der sker. Mm.
Nu nævnte du også, at der var 8 af alle de der piger, de har så også været her. Så der er mange af de unge mennesker, som kommer hen og har nogle år her, eller nogle småjobs, eller ja. Hvordan? Jamen, jeg har jo, at de unge mennesker, jeg har sådan en idé om, at jeg vil gerne have de unge mennesker ansat. Og mange af de unge mennesker vil også gerne have timer her. Og mange af dem vil gerne have mange timer, men min holdning er, at de skal i hvert fald passe deres skolegang. Så derfor har jeg 10-12 unge mennesker ansat hele tiden, konstant. Så de kan passe skolegangen, og de lærer lidt om, hvordan man omgås folk. Og sådan i det hele taget, mange af dem desværre i dag, kan jo ikke vaske op, kan jo ikke kende forskel på et hvidkålshoved og et blomkålshoved. Så det er meget sjovt, som udviklingen egentlig har kørt også der, at vi godt kan mærke, at men de er ikke så meget med derhjemme, som man var for 20 år siden, til at lave ting og sager. Men de vil gerne? De vil meget gerne. Så, og det er jo så også en dejlig ting, at jeg, de kender mig alle sammen, også når jeg kommer rundt til andre ting og sager og snakker med dem. Sådan, og også i brugsregi, jeg har arrangeret juleoptog, er noget, jeg har taget initiativ til, og det har vi, ja, det ved jeg ikke engang, hvor mange år vi har kørt. Vi har en kæmpe fastelavnsfest, som foregår op i hallen. Som også brugsen står for, som jeg også har kørt fra, jeg kom hertil. Så jeg selv alle små børn kender mig, og der er ikke noget, der er så skønt, når de her 4-5 år, de kommer ind og siger hej Ulrik, så det synes jeg simpelthen, det er bekræftende. Så man kan sige, at alle på Bogø kender dig sikkert? Det vil jeg sådan umiddelbart tro. Der kan der godt være nogen, der ikke kender mig, det ved jeg ikke, men jeg plejer også at sige, at jeg kender også alle på øen. Så vi har jo noget, der hedder running dinner herovre. Og der plejer jeg gerne, når alle kommer ind ad døren, og råbe navnet op på dem, der kommer. Men der, for det sidste år også var det forrige gang. Der kom der nogen ind, som så siger til mig, da de står i døren, og jeg sådan, da jeg kommer her og fru. Ha! Siger de så. Du kender os ikke. Nej, det gør jeg godt nok ikke. Det var så lidt pinligt for mig jo. men ellers er jeg kender stort set Gud og hver mand derovre, og de kender formodentlig også mig. Ja. Ulrik, nu sagde du, at brusen er i hvert fald de næste 10-15 år, hvor du uddeler. Ja. Hvad er det, du gør specielt for, og hvad skal der til for, at sådan en brus som denne her, er der liv i den? Folk kommer. Jamen, altså, der skal det til, at folk skal jo lære at leve med, at priserne måske ikke er de laveste. De skal også lære at leve med, at hvis vi skal være her, så er man nødt til at støtte den. Det vil sige, at man er nødt til at handle her. Og det nytter ikke noget, at man kun kommer ind og køber cigaretter eller chips og lotto, fordi det kan vi ikke leve af. Det butikken så, synes jeg, er god til, det er min omgangsvære måde på Bogø, hvor jeg egentlig er med i rigtig, rigtig mange ting, som jeg selv håber giver lidt kredit i forhold til, at man måske siger, at vi ved godt, at Ulrik er lidt dyrere end de andre, men selvfølgelig skal vi ned til Ulrik og handle, fordi han punkt 1 støtter rigtig, rigtig mange ting på øen. Både økonomisk og bare ved at bakke op og hjælpe til. Så sådan i det hele taget, altså, at vi lidt er afhængige af hinanden. Jeg er skisme afhængig af, at folk handler her, men et eller andet sted er folk også forhåbentlig afhængige af, at vi er her. Vi ved jo godt, hvad der sker med huspriserne, hvis den sidste butik måske forlader området, lokalområdet. De sidste skoler, nu kan vi sige, at nu har vi en fantastisk skole hernede, så det er nok ikke i udsigt, at den sådan lige går hen og lukker. Men vi ser jo i mange små samfund, hvor man lukker. Så butikken skal simpelthen være en del af lokalsamfundet? Er det det, der... Ja, altså det er vigtigt, at butikken deltager i lokalsamfundet. Både som person, men også som leverandør af varer. Og ja, så i det hele taget, brugsen... Altså jeg vil tro, at de fleste de sammenligner brugsen med mig som person. Og det er måske nok en fordel. Man kan godt sige, at nogle steder, specielt i dag, hvor yngre mennesker kommer ind og være uddeler i små lokalsamfund, de får måske aldrig nogensinde helt det samme tilgang til lokalsamfundet. De flytter måske ikke engang dertil. Så det bliver bare et job at være uddeler. Altså for mig er det ikke udelukkende et job at være uddeler. Det er simpelthen min livsstil at være uddeler. Ellers vil man jo ikke lægge de mange timer, jeg trods alt ligger hernede. Så hvordan ser du på sådan noget som nethandel? Hvad kan det betyde for brugsen? Altså som det er lige nu, hvor nethandlen jo hovedsageligt kører på non-food, der ser jeg ikke den store skræk. Men der er ingen tvivl om, at nethandlen, nemlig .com, kurv mad selv, altså hvor folk kan købe hele måltidsløsninger, der faktisk er mere eller mindre er skræddersyet til lige at gå hjem og sætte i ovnen, altså gør det meget, meget, meget nemt for folk. At det bliver der noget, vi kan komme til at mærke. Ingen tvivl om det. Også fordi det er jo typisk måske ikke prisen, fordi det koster jo penge som rent at få det leveret,
men det, de kan gøre det nemt for forbrugeren. Mm. Så det der med at levere varer ud, er det noget, I gør her også? Ja, der har jeg også startet. Jeg har startet mange foreninger herovre. Der vil starte en lille forening, der hedder Broet Vareservice, hvor fire efterlønner/pensionister kører varer ud for mig, fordi på et tidspunkt der sagde jeg til mig selv, vi har ikke tid til at køre varer ud. Det tager simpelthen for meget tid af butikkens tid i forhold til at sætte varer op. Så var det en af min gode nabo, Henrik Graf Larsen, der sagde til mig, Ulrik, det kan ikke være rigtigt, vi skal køre varer ud for dig. Og så startede vi en lille forening sammen med nogle andre, og det var fordi vi genererer lidt penge til dem, som man så kan søge om og få sponsoreret. Det kan vi vende lidt tilbage til. Så de der fire, de kører varer ud for mig hver torsdag. Det gode ved, at de fire efterlønner pensionister, de har selvfølgelig også tid til at sidde og snakke lidt med folk, når de kommer. Da jeg kørte varer ud, så var der sådan noget med ind på bordet, bum, kom med pengene, for jeg skal hjem og arbejde igen. Så det er egentlig en win-win situation. Jeg får lidt omsætning på det, og dem, de kommer ud til, får nogen, som også har tid til måske at drikke en kop kaffe, hvis det er det, man har lyst til, når de kommer. Så der er brusen også en social instans? Der er brusen også en social instans. Og så har vi så lavet sådan, at jeg giver den der vareserviceforening 20 kroner for hver tur, de kører. Og dem punger vi så sammen. Så foreninger, og det er typisk lidt mindre foreninger, nu har man jo lige startet ungdomsklubben herovre, som så skal bruge nogle penge til at komme i gang. Der har vi givet lidt penge til. Der kommer noget, der hedder boomerang poser. Det er nogle damer, som vil sy nogle poser, som så skal have ned i brusen og ligge. Som folk kan tage gratis med hjem mod, at de selvfølgelig, det der er i uret, boomerang, leverer dem tilbage til butikken. Og der har vi også givet nogle penge til, så de kan få syet noget logo på. Jeg har faktisk ikke set poserne endnu, men jeg glæder mig vildt til det. Det skulle komme her i løbet af foråret. Så også til andre, hvis der er nogen, der har nogle små ting, og så er nogle foreninger på Bogø, der tænker, vi mangler lige til et eller andet. Vi vil bare helst have, at det er noget, der er målrettet. Så ret henvendelse til mig, eller til Henrik Graf, eller Vinnie Børsen, så kan vi måske nok finde en lille smule penge. Det er ikke de store voldsomme, men vi kan godt finde lidt penge, der kan bruges. Kan du finde tid til alt det, som du gerne vil involvere dig i, og som du involverer dig i? Ja, det er altså, hvis man vil, så kan man. Jeg plejer gerne, når der er nogen, der siger et eller andet med, om det har vi ikke tid til at prøve her. Hvis jeg kan nå det, så kan næsten alle nå det. Jeg vil nok sige, at jeg er ikke meget hjemme. Og når jeg endelig er hjemme, så plejer min bedre halvdel at sige til mig, enten så sover du, eller også så sover du. Ja. så sidder jeg mig i sofaen der, så nu skal jeg lige se fjernsyn, og så sidder jeg der og sover halvanden time, og nu går jeg i seng. Ja, det kan du lige så godt gøre, du sover. Men I ses dog hernede i Brugsen? Vi ses dog hernede i Brugsen, hun er jo ansat hernede hos mig. Ja, så. Ja. Hvor mange er der ansat? Nu nævnte du en hel masse unge mennesker. Jamen, vi er, altså foruden mig er der tre fuldtidsvoksne ansat, og så har jeg 6-7 studenter, som typisk er her i weekenderne og har nogle lukkevagter, og så har jeg de her 10-12 unge mennesker under 18 år. Så alt i alt, det bliver vel til en 20-24 stykker. Så det er en pænt stor arbejdsplads, så det der med at være leder af en arbejdsplads, er det noget, du lærte dengang i sin tid, eller er det din personlighed, eller hvordan vil du sige det der med at lede sådan en arbejdsplads? Nej, det har noget med personen at gøre. Det er nok også måske en af grundene til, at jeg aldrig har søgt sådan et helt stort sted hen, fordi jeg er generelt set en jubelglad gut, og det der med at råbe og skrige efter folk, eller skælde ud, eller sådan noget, jeg vil meget hellere i dialog med folk og have, at vi tager en snak om det. Og der kunne jeg godt forestille mig, det ved jeg fra dengang jeg var butikschef, at en gang imellem, når man er sådan i store steder, hvor man måske har 60-70 ansatte, der er man nødt til at være måske lidt mere konsekvent, end jeg nødvendigvis altid lige vil være. Fordi jeg simpelthen synes, vi skal have det godt sammen, alle sammen. Nu har du jo set den, ikke, hvor medarbejderne har gratis slik på frokoststuen og alt sådan nogle ting og sager, som vi har. Det er med til at gøre, ja, forhåbentlig hverdagen til, at vi knokler hårdt alle sammen. Vi arbejder så om til at lidt gratis, vi gør så om til at lidt dit og lidt datten, men til gengæld så går vi og har det hyggeligt. Og det er langt hen ad vejen min livsfilosofi, det er, at vi skal arbejde, vi skal gøre vores job, men det gør heller ikke noget, at vi har det sjovt og hyggeligt samtidig. Så den stemning, den vil jeg gerne have, den breder sig i butikken og faktisk i alt, hvad jeg har med at gøre. At, selvfølgelig skal vi have ting og sager gjort, men det gør heller ikke noget, at vi har det sjovt og hygger os samtidig. En gang imellem, når du skal hjem og snakke med fisken derhjemme, eller, altså, der bliver tid til også at tage afsted en gang imellem på ferie. Hvad gør du så typisk? Typisk så tager jeg over til Rømø.
Det, jeg plejer at kalde det min anden hjemø. Bo er min første, og så Rømø min anden hjemø. Vi holder altid ferie på Rømø. Vi ville gerne, på et tidspunkt havde vi drømt om at købe sommerhus derovre. Men det har vi egentlig fundet ud af. Nu har vi lejet det samme sommerhus de sidste mange, mange år, både vinter og sommer. Og vi skal ikke over og male, vi skal ikke over dit, vi skal ikke datten. Vi kommer bare og stiller vores kufferter og pakker ud og pakker ind igen, når vi skal væk. Så jeg elsker at komme til Rømø. Om sommeren er der jo lidt ligesom her, overrendt af turister. Det opdager vi ikke måske helt på samme måde, når vi bor i et sommerhus. Men jeg elsker at komme derover også, hvor der er liv og skabt glade dage. Nu sådan, vi tager derover her i vinterhalvåret faktisk, og vi ikke så forfærdelig lang tid, hvor vi tager derover en uge, hvor der jo ikke, jamen der er selvfølgelig turister derover, men der er jo ikke liv på Rømø i vinterhalvåret. Nu har du jo nævnt en masse om, hvad du har involveret dig i. Har du nogle planer, som endnu ikke er udført, men som du kunne tænke dig sådan her i fremtiden? Nej, ikke. Altså, nu har jeg jo lige startet det her plus 45 fodbold, og darten var jeg med til at køre i gang også, og så har jeg egentlig sagt til dem, nu starter jeg ikke mere på Bogø. Så var det bare nogen, der sagde til mig, indtil vi kommer med en eller anden idé, du synes, der skal udføres. Nu i år her, hvad er vi i? 2018, har Dagligbrugsen i 125 års jubilæum. Og der har vi nogle arrangementer i støbeskeen, som vi lige skal have kørt på plads. Og det vil nok tage en hel del af min tid også. Så det er ikke fordi, jeg går i vinter her og ligger stille. Jeg skal nok finde på noget at lave. Og også nogle ting og sager at sætte i gang. Så 125 år på Bogø har butikken været her, ja. Butikken været her, ja. Og vi har samtlige protokoller fra 1893 til i dag. Så det er vi lidt stolte af. Det er ikke alle butikker eller foreninger, der kan bryste sig af, at man har alt, hvad der er skrevet. Og det er jo sjovt at se fra dengang, hvor man i 1893 og langt, langt, langt frem i tiden, jeg skrev alt ned, hvad man besluttede, og så til at se de referater, vi laver i dag, der står jo ikke, altså et referat i gamle dage kunne jo fylde 5-6 sider, i dag fylder det jo ikke engang af 4 sider, nu ved jeg godt, det så er skrevet på en lidt anden måde, men det er meget sjovt at se. Ulrik, det var fuldstændig rigtigt, som Kirsten sagde, du har et socialt engagement, og du sprudler af liv, og stafetten her, den skal så også videre. Og hvem har du så valgt at give stafetten videre til? Jamen, jeg har valgt at give den videre til en af mine gode venner, som selvfølgelig også er her på Bogø, Jesper Heinen, som er lidt også meget, meget, meget den der med, at når vi skal have gang i noget, sat gang i et eller andet, så er Jesper mand for at gøre det. Så den skal Jesper have, og han elsker for den sags skyld også at fortælle om sig selv. Så derfor skal han også have den. Ja. Tusind tak for, at du ville fortælle lidt om dit liv og dig selv. Ja, tak.